I sådan en gammel bygning, som klosterkirken jo er, der optræder der over tid sætningsskader, og derfor så har vi valgt at bore nogle ekstra sikringer ind i form af nogle 9 meter lange jernankre, som vi limer ind i muren. Den ene, det er selve staget. Der går sådan en 20 mm stag hele vejen ind. Det er den, der ligesom skal holde sammen på det hele i sidste ende. Og den anden, det er et føderør, som vi kalder det, som vi kan køre helt ind i bunden. Og så trække den med ud, og vi kan mærke på, hvor langt vi har fyldt mørtel i. Hullerne bores ud med diamantbor som det her. Borerne er designet til at kunne gennemtrænge tykke lag af sten. Men spidsen skal køles ned med rigelige mængder vand, og det førte pludselig til lidt af et drama inde i kirkens nordlige korsarm, hvor man ellers lige var blevet færdig med at konservere og kalke. Ved den første boring, der oplevede vi simpelthen, at det her røde murvand, det løb ned af vinduerne, så løb det ned af vindueskarmen, løb det ned af væggene og ned over skjoldfriserne. Og jeg skyndte mig også over og kiggede, og kunne konstatere, at det ikke så rart ud. Men heldigvis så var folkene jo på sagen og fik stoppet boringen og fik lidt vandet væk fra væggen, plus at konservatorerne kunne berolige mig med, at det var ikke værre, end at det skulle de nok få udbedret. Jeg lige får ringet til ham med flere derinde. For at undgå gentagelser er der konstant en mand, der holder øje med eventuelle nye indtrængninger, som er næsten umulige at forudse. Og det ser fint ud her alle sammen. Og så er det på mandag igen. Så snakkes vi videre på det.